Hej og velkommen til dagens video. Jeg har fjernet skægget, men det er ikke det, den her video skal handle om. I dag skal vi snakke om, hvorfor du skal lære AI. Det her det er en lille indholdsfortegnelse på de punkter, jeg gerne vil komme ind på. Jeg vil komme ind på, hvorfor AI er vigtigt lige nu, hvordan AI ændrer måden, vi arbejder og bygger på, hvordan AI gør det hurtigere at gå fra idé til produkt, hvordan du bedst kommer i gang med at lære AI, og hvad jeg vil lære dig her på kanalen. Jeg synes, det er vigtigt lige at få sagt, at de ting, jeg kommer ind på i dagens video, det bliver ting, jeg selv har erfaret og mine egne meninger. Med det sagt, så lad os hoppe direkte ud i det. Hvorfor AI er vigtigt lige nu? Jeg mener, AI er utroligt vigtigt lige nu, fordi vi står midt i et stort teknologisk skifte. AI det ændrer ikke bare de værktøjer, vi bruger, men den måde, vi lærer, den måde, vi arbejder og den måde, vi bygger ting på. Hvad der førhen måske tog flere måneder og et team på 20, kan du nu bygge på en enkelt weekend. Og din fordel, det bliver ikke bare, at du har adgang til AI. Vi har næsten alle sammen adgang til de samme værktøjer. Forskellen bliver, hvor godt du kan bruge dem. Det svarer lidt til, at vi alle sammen har adgang til Google, men det betyder ikke, at vi alle sammen er lige gode til at finde og anvende information. Noget af det, jeg finder allermest interessant ved AI, det er ikke, at vi bare får nogle værktøjer, men det, at det ændrer selve måden, vi arbejder på. Prøv at forestille dig en helt normal arbejdsdag. Du modtager måske nogle mails, skal læse nogle dokumenter, skrive nogle rapporter og måske flytte noget data fra et system til et andet. Mange af de her opgaver, de kræver nødvendigvis ikke, at et menneske sidder og udfører hver trin manuelt. Og det er her, hvor AI ændrer måden, vi arbejder på. I stedet for, at du selv skal åbne hver mail, læse den, vurdere dem, opsummere og sende informationen videre, kan du altså bygge et AI-workflow, der gør det hele for dig. Det betyder ikke, at AI kommer og overtager dit job. Det betyder bare, at du kan bruge mindre tid på visse opgaver og mere tid på de opgaver, der rent faktisk kræver din faglighed. Og jeg tror, at det er her, hvor en af de vigtigste ændringer kommer til at ske. Vi går altså fra at bare spørge AI til rent faktisk at inkorporere AI i den måde, vi arbejder på. En anden ændring er også, hvor hurtigt vi egentlig nu kan gå fra at få en idé til rent faktisk at bygge et produkt, folk kan bruge. Tidligere så krævede det en hel masse kompetencer for at kunne bygge et digitalt produkt. Lad os sige, at du havde en idé til en hjemmeside eller en app, eller det kunne være et stykke software, så krævede det måske, at du skulle være programmør og kende til databaser og en hel masse teknologier. Det var egentlig også grunden til, at jeg valgte at uddanne mig som softwareudvikler. Jeg havde altid en hel masse idéer, men ingen måde at kunne udføre dem på. I dag har du altså AI til at kunne hjælpe dig. Du kan starte med at have en idé og få AI til at lave en markedsundersøgelse for dig. Derefter kan du få AI til at strukturere den her idé, lave en prototype, design og endda få den til at skrive kode for dig. Det interessante er ikke nødvendigvis, at du kan få AI til at gøre alt arbejdet for dig. Jeg synes, det interessante det er hastigheden. Du kan få en idé, bygge en prototype, teste den af og få feedback meget hurtigere end før. Og hvis den her idé ikke virker, så har du måske brugt en dag på at finde ud af det og ikke flere måneder. Du kan derefter tage det, du har lært, ændre idéen og prøve igen. Det betyder nu også, at langt flere mennesker de har muligheden for at kunne bygge deres idéer, også selvom de måske ikke har alle de tekniske kompetencer fra starten af. Det bringer os så til en af de sidste punkter her i videoen. Hvordan du bedst kommer i gang med at lære AI. Vi står lige nu midt i en kæmpe AI-bølge og forestiller to personer. Den ene er en seer. Seeren står på stranden og kigger på bølgen. De læser måske nogle nyheder, ser nogle YouTube-videoer omkring de nyeste AI-værktøjer, men de prøver dem aldrig selv af. En surfer gør noget helt andet. De hopper ud i vandet og prøver at lære at ride den her bølge. I starten er de måske ikke så gode til det. De laver nogle fejl og falder af, men de prøver igen. Men hver gang så lærer de noget. Og det tror jeg er en meget god måde at se AI på lige nu. Du lærer ikke at surfe ved at se på andre folk gøre det. På samme måde så lærer du ikke AI ved at bare læse nogle nyheder og se nogle videoer. Du bliver nødt til at selv hoppe ud i det og prøve at bygge noget. Jeg vil råde dig til at starte simpelt, lave nogle fejl og lære undervejs. Det bringer os så til det sidste punkt, nemlig hvad jeg gerne vil lære dig her på kanalen. Jeg er uddannet softwareudvikler, og jeg vil gerne bruge min tekniske baggrund til at gøre AI lettere at forstå. Vi kommer til at starte fra bunden af. Det er selvfølgelig vigtigt, at vi lige lærer og forstår de her centrale begreber, inden vi går i gang. Men mit primære fokus kommer til at være alt det praktiske, altså hvordan vi bygger et AI-workflow og hvordan vi automatiserer konkrete arbejdsopgaver. Vi kommer til at starte nogle simple projekter og bygge videre, så de gradvist bliver mere og mere avancerede. Mit mål er ikke, at du skal lære hver eneste AI-værktøj, der kommer ud, for sandsynligvis så kommer der nok et nyt i morgen. Mit mål det er, at du skal lære de her grundlæggende principper og lære at bygge med AI. Så du altså ikke bare bliver en person, der bruger AI, men en person, der bruger AI til at rent faktisk at skabe noget værdifuldt. Jeg håber, at den her video har givet dig lidt blod på tanden. Og hvis du har nogle gode idéer til en fremtidig video, så vil jeg med glæde gerne høre det. Vi ses i næste video.